Hej YouTube! Mega godt, at I så her. Jeg vil lige filme. Eller, ja, det er gået power, fordi jeg filmer på min lille søsters. Men, ja, jeg skal lige ændre nogle indstillinger, og hvorfor er det totalt lægt det her. Rasmus, kan du hjælpe mig med det? Tak for sabling. Det er Hamashi. Jo. Hvorfor lægger jeg? Nej. Rasmus, må min lille søster være med i Let's Playen? Ja, bare kom ind til det. Du skal lige have Hamashi startet. Jeg kan ikke huske, om jeg har Hamashi på min mere. Det har jeg ikke. Rasmus, du skal også lige... jeg lægger. Kan du ikke hjælpe mig? Det er ikke Hamashi, det der. Ja. Det er der, man installerer det. Så skal du dobbeltklikke på den, og så installere det. Kan du ikke lige, Rasmus, hjælpe mig med, så jeg... Okay, måske var det det her. Ja, det var måske lidt bedre. Jeg ved ikke hvad. Ja, next. Undskyld folkens. Næste. Ja. Har du gjort mig OP? Har du sat alle farverne til? Nu skal man ikke skrive skråstreg foran. Hvad så? Jeg så installere. Hvilket tegn? Vi skal bare trykke ja til det. Hvordan laver du det så? Når du kopierer det bare ind. Wow, jeg lægger en eller anden hjælp. Ja. Jeg lægger Rasmus. Ses. Oh my godness. Mikkel, vil jeg gerne også? Nej. Fordi det siger det. Au. Nej, hvad sker der nu for dig, Sofie? Hvad sker der? Vent lige, jeg røg lige ud, rap. Vent lige. Jo, nej, det er ikke noget med det at gøre, Sofie. Det er fordi, jeg kom til at stå noget til. Videoindstillinger. Sådan der. Okay, hvad hedder den? Og så skal du lige, du skal lige oprette et nyt mail. Du skal lige tænde. Grace. Ja, men jeg skal også lige finde dig igen. Jeg kan altså... Ja, jeg er lige her bag dig. Lige her. Lige her. Opret et nyt tilslut til net. Ja, ret. Det var fister med dister, ikke godt? Det skal jeg måske ikke have sagt på... Craft. Nej. Craft. Mellemrum, bindestreg, mellemrum, 1. Og passworden siger jeg ikke højt. Mikkel, du kigger ned. Fister. M-E. Dister.
Den er lige der. Så gør du sådan her. Nej. Fail. Der. Kopier. Minecraft. Disconnect. Multiplayer. Add server. Der. Control V. Done. Bund. Så går du ind. Sofie, hun er også inde nu. Hun er teleport ind til spillet. Du har sat det på dansk. What the fuck, Rasmus? What the shit? Jeg er vant til det. Jeg lækker! Jeg er vant til dansk. Man, jeg lækker helt vildt. Hvordan gør man så, man ikke lækker, når man filmer rap? Ikke du filmer stadig. Det ved jeg godt. Sådan der. Må jeg på 3? Må det? Hvad? 3? Ja. Her, den her. Jeg skal bruge 3. Fuck, de klamme. Eller RNG. Jamen, han er OPD også. Nej, Rasmus. Lavede du 47? Jeg vil stoppe. Mega. Skal jeg fjerne det vejen? Undskyld folk, hvis jeg lægger lidt, men vi kan ikke gøre noget imod det. Skal jeg fjerne det 3, der står i vejen? Ja. Sofie, hun fjerner træet nu. Jeg slår det altså lige på engelsk, Sofie. Ja, men bare ind, når jeg får min computer tilbage. Nej, hvorfor gør jeg hele tiden det? Det er mega fedt, Sofie. Prøv at se her, når du går ind på serveren, ikke? Prøv at se, hvad der står dernede. Nå, det er fordi, når du har på dans, så står der deltaget i serveren. Det gør der ikke, hvis det er på dansk, Rasmus. Du har bare spammet med knapper på hele huset. Så jeg kan få det bagfra. Ja, hvad gider du godt lade være? Jeg får et æble, ham hvis han har fået et æble. Nej, Sofie, jeg har et æble her. Eller skal jeg selv æde det? Jeg har også 2 kyllinger, vil du have en af dem? Og I kan godt høre Sofie, fordi hun sidder ved siden af mig. Rasmus, næste gang vi laver en serie af det her. Her, du får æblet ret. Yay. Hvorfor? Han lukker lige serveren, folkens. Du har ikke lukket serveren, jeg er stadig inde. Det er også. Nej, det er Sofie også. Nu lukket serveren. Jeg skal lige se, om jeg kan komme ind på My One. Nå. Kan du ikke slå nogle flere plugins til, Rasmus? Det har du skam ret i. Sådan, folk. Vi skal nok også snart til at stoppe første episode ret. Jeg kan lige gå ud og tjekke tiden. Jeg klipper lige, folkens. Det går lidt langsomt her. Hvorfor gør du det? Okay, vi starter første episode for nu. See you.